Hej, jeg hedder Per Holbo. Velkommen til Hjørnesparket. På Hjørnesparket, der tager vi påstande op om tro, om religion, om Gud, om evigheden, alle livets store spørgsmål. Vi tager påstanden op, vi ser på, om de holder stik, og hvis ikke de gør det, og det sker ret tit, ja, så sender vi dem til Hjørnespark. I dag skal vi se på påstanden om, at hvis Gud er almægtig og alvidende, så kan vi ikke have en fri vilje. Påstanden om, at man ikke kan have fri vilje, hvis der er en almægtig Gud, den hænger nogenlunde sådan her sammen. Antagelsen er, at Gud er alvidende. Og når Gud er alvidende, så vil det være sådan, at hvis Gud ved, at du vil gøre X, jamen så vil du gøre X. Så fortsætter man så med at sige, jamen når du så gør X, så må det jo betyde, at du gør X, fordi Gud ved, at du vil gøre X. Og det er selvfølgelig noget vrøvl. Det er jo ikke Guds viden, der er årsagen til min adfærd. Det, at jeg har valgt at gøre noget, det er mit eget valg. Gud ved bare, at jeg vil gøre det. Guds viden er ikke årsag til mit valg. Man kan også se på den her påstand på en lidt anden måde. Den her anden vinkel, der kobler man det ikke sådan sammen, at Guds viden er årsag til X. I stedet så betragter man en fælles årsag til både Guds viden om X og X i sig selv. Det man siger er, at et frit valg må være frit, og deraf følger. Et reelt valg forudsætter, at valget ikke er fastlagt på forhånd. Men hvis Gud ved, du vil gøre X, så må X jo være fastlagt på forhånd. Ikke nødvendigvis fastlagt af Gud, det er væsentligt at bemærke, men at det altså er fastlagt på forhånd. Og hvis det er tilfældet, så er resultatet, at Guds viden om X forudsætter, at X er fastlagt på forhånd. Se, den måde at anskue det på, den giver noget mere mening. Fordi her vil det være sådan, at dit valg og Guds viden om dit valg har en fælles årsag. Og så er vi ude i noget helt andet. Så på den måde giver det jo egentlig ganske god mening. Men forudsætningen er bare, at vores opfattelse af tid, rum og materie er korrekt. Og det er jo ikke sikkert, den er det. Vi siger gerne, at man kan ikke være to steder på én gang. Og det er sådan et udtryk, der dækker over de her tre elementer, altså tid, rum og materie. Man kan ikke være, det er materien, to steder, det er rum, på én gang, det er tid. Vi opfatter tid, rum og materie som noget, der er i bevægelse. Men hvad nu, hvis vores opfattelse af det ikke er helt korrekt? Hvad nu, hvis tid, rum og materie i virkeligheden er konstante? Vi ser fortid, nutid og fremtid som tre forskellige elementer. Men hvad nu, hvis fortid, nutid og fremtid i virkeligheden er konstant? Vi oplever det bare i kvanter eller perioder. Vi lever i nuet. Se, hvis det er tilfældet, så betyder det, at alle de valg, vi træffer, dem har vi faktisk allerede truffet, selvom vi ikke har mødt dem endnu. Ud fra den betragtning, så kan man forestille sig altings væren som et rør. Selve røret, det er tid med begyndelse, midt og afslutning. Og inde i røret, der har vi de tre dimensioner, længde, højde og bredde, det vil sige rum,
Og i rummet, der er der så plads til materie. Hvis vi forestiller os tingenes væren på den måde, så er der ikke så langt til at forestille sig, at en almægtig, alvidende Gud kan stå uden for tid og rum og materie. Altså stå uden for røret og se på røret. De valg, vi træffer gennem tiden, inden for tid, rum og materie, kan Gud stå uden for tid, rum og materie og kigge på. Og derfor ved han, hvilke valg vi træffer. Gud ved altså, hvilke valg vi træffer, men valgene, de er stadig vores egne. Eller sagt på en anden måde, dine valg er ikke forudbestemte, dine valg er ikke fastlagte. Du har selv truffet dine valg. De er bare konstante. Og det ved jeg godt, det kan lyde frygtelig langhåret. Så lad mig prøve lige at komme med et eksempel på, hvad jeg mener. Forestil dig, at der er en fodboldkamp mellem Brøndby og FCK. Og den her fodboldkamp, der har alle spillerne jo deres frie valg til at beslutte lige præcis, hvad de nogle gange vælger at beslutte. Hvis du nu har optaget den her fodboldkamp, og du så ser den bagefter, så er kampens resultat faktisk allerede afgjort, inden du begynder at se den her video. Og alle de valg, som fodboldspillerne har truffet, de er faktisk blevet truffet, når du ser det. Hvis du så har set fodboldkampen live først, og så bagefter ser den her video, så kender du allerede resultatet på forhånd. Og du ved lige præcis, hvilke beslutninger de enkelte fodboldspillere har truffet i løbet af kampen. Men den viden, du har om deres valg i løbet af kampen, når du ser den optagede video, den viden, den betyder jo ikke, at de ikke har haft frit valg. Det har de. Du har bare fået en mulighed for at kende det på forhånd, fordi du har set kampen live først. Og på den måde bliver du ikke helt, men lidt på samme måde, ligesom Gud, der ser tid, rum, materie udefra. Fodboldspillerne har stadig deres frie valg, og det bruger de. Du kender det bare på forhånd, fordi du har allerede set kampen. Så konklusionen må være, at den almægtige, alvidende Gud ikke fjerner muligheden for at have en fri vilje. Og så som en lille sidebemærkning, så vil jeg faktisk sige, at det stik modsatte er tilfældet. Nemlig det, at uden Gud, så kan den fri vilje ganske enkelt ikke eksistere. Men det kan jeg lige tage op i en anden video. Indtil videre, så tager vi påstanden om den almægtige, alvidende Gud og den frie vilje, altså at de to ikke kan eksistere på samme tid. Den sender vi til hjørnespark. Den holder ikke.